Noget af det første, vi i det nye byråd gik i gang med, var en ny vision. Den fik overskriften Et aktivt liv sammen. Vi vil i Rebild Kommune blive endnu bedre til at samarbejde på kryds og tværs. Vi vil afprøve nye måder at samarbejde på. Et godt eksempel på det er det såkaldte paragraf 17 stykke 4 udvalg. Et midlertidigt udvalg, der fik opgaven Lav en helhedsplan for støvring. Udvalget afleverede sit arbejde til byrådet her den 12. december. Men vi kan ikke indfri visionen alene. Borgernes bidrag er helt uundværligt. Et godt eksempel på det er det såkaldte klyngesamarbejde i den østlige del af kommunen. Samarbejdet er, med kommunal støtte, skabt af borgerne i området. Nu kommer så den næste spændende fase. Hvordan kan alle de gode idéer realiseres? Også i 2018 har Rebild Kommune oplevet en positiv udvikling. Der er solgt byggegrunde rundt i hele kommunen, der bygges, der flytter nye borgere til, og de lokale virksomheder udvider. Det er et godt udgangspunkt for den fortsatte udvikling af vores kommune. De 17 verdensmål og klimaudfordringerne er på alles læber. Foreninger, organisationer og virksomheder har det højt på deres dagsorden. Skal vi kunne se de kommende generationer i øjnene, skal der ske ændringer i vores adfærd, og der skal konkret handling til. Lad os i Rebild Kommune arbejde for, at de 17 verdensmål bliver en naturlig del af arbejdet, både i kommunen og i samarbejde med frivillige, foreninger og virksomheder. Rigtig glædelig jul og godt nytår til alle.